Made a wrong turn once or twice, dug my way out, blood and fire, bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Hvad er der galt, mand? Jeg tror, jeg har mødt det forkerte køn. Det er Thailand, mand. Alle thailændere er læger. Okay. Du kan altså finde en læge herinde. Her? Jamen, der er ikke nogen læge her. Nej, præcis. Hvad mener du med det? Var det ikke bare en undskyldning for at komme til Thailand på stripbar? Nej. Jeg mener det helt seriøst. Hvad fanden er der galt med dig, mand? Din hund, mand. Jeg må aldrig sætte dig mere. Nej, kom tilbage. Der var der en læge. Hej. Jeg hedder Per, og jeg vil gerne have foretaget mig en kønsoperation. Hvordan foregår sådan en operation egentlig? Operationen foregår ved, at vi bruger penishovedet til at lave en klitoris, og huden fra skaftet bruges til at forme selve skeden. Derefter fjerner vi testiklerne, og pungen laves om til kønslever. Ja, okay. Hvor meget koster sådan en operation egentlig? Sådan en operation koster ca. 100.000 kroner. 100.000 kroner? Det var mange penge. Ja, altså store forandringer, store beløb. Ja, okay. Men hvornår kan jeg få lavet en operation? Skal vi sige morgen kl. 10? Ja. Nej, hvor er jeg flot. Hallo? Hej, du snakker med Pia, og jeg fik foretaget en kønsoperation her for 3 måneder siden. Og jeg er ikke så glad for at være pige mere, så jeg vil høre, om jeg ikke kunne blive opereret tilbage til en mand igen. Det er desværre alt for risikabelt, så du burde have tænkt dig noget bedre om, inden du fik foretaget operationen. Ja, det fik jeg vist ikke lige gjort. Det var vel nok ærgerligt, hva'? Ja. Beep.